Namaste, Rita. Namaste, Hugo. Rita? Ja? Vidste du egentlig godt, at jeg havde været i Nepal? Ja, det ved jeg da godt. Det har jeg da selv set på YouTube. Åh, synes du ikke, det var mega sejt? Jo, men det var altså også lidt skræmmende, for jeg vidste jo slet ikke, om du kom hjem igen. Nej, men det gjorde jeg nu. Og nu kan jeg jo fortælle en masse historier fra Nepal. Er det sådan, vi skal høre i aften? Ja, det tænkte jeg. Vil det ikke være en god idé? Jo, det er en mega god idé, men Hugo? Hvad? Hvis vi skal fortælle en historie, skal der ligesom også være nogle børn. Nej. Tror du slet ikke, de gider at komme? Jeg tjekker lige. Børn, er I kommet derude? Hugo? Ja? Der var helt stille. Nej. Prøv du lige at tjekke. Jeg prøver lige. Er der kommet nogle børn derude? Mega fedt, så kommer vi nu. Er I klar til at synge og danse? Ja. Så siger vi bulle, bulle, bap, bap. Kille, kille. Klap, klap. Kysse, kysse. Kras, kras. Bulle, bulle, bap. Hej, bulle. Hej med jer. Bulle, bulle, bap, bap. Oh yeah. Vi var lige som malerne og griber fandt med hælerne. Bulle, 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 bap. Hop med hælerne, sådan her. Kommet for at sige godnat. Godnat! Nej! Du sagde selv lige introen, at vi skulle fortælle en historie fra Nepal. Jamen, det var bare for sjov, jo. Ej, helt ærligt, jeg har ventet hele dagen på at høre, hvad det er. Det her, det var også bare for sjov. Selvfølgelig skal vi fortælle en historie fra Nepal. Ej, bandut, og altså. Og ved du hvad? Nej. Vi skal bruge nogle ting, som jeg har gemt i det hemmelige skab. Som jo er meget synligt på scenen. Ja, men børnene kan kun se sig selv i den. Okay. Nu kan de se rekvisitter. Okay, vi skal bruge de her horn. Horn. Dem kunne du tage på. Det kan du godt finde ud af, Rita. Og så skal vi bruge det her røde stykke stof, som er orange. Så ved jeg godt, hvad vi skal være. Ja. Okay, altså du siger, jeg kan ikke finde ud af det. Nå. Kan du lige hjælpe mig lidt her? Okay, jeg glæder mig simpelthen så meget til at høre, hvad det er. Ja, men altså, jeg skal lige have dem her på først. Og du har regnet det ud? Jeg har nemlig regnet det ud. Okay, må jeg høre? Okay. Yes, er jeg klar. Du skal jo være tyrefægteren, og jeg er en mega farlig tyr. Hvor blev du af? Det var jo faktisk ikke. Det var ikke helt det, jeg mente. Jo. Bliv stående der, er du klar? 1, 2, 3, og jeg kommer nu! Ole! Au! Hey, hallo? Rita, prøv lige at komme herover igen. Rita, du er mega fjollet. Hvorfor det? Det er slet ikke noget tyrefægterstof. Det er nemlig bare en munkekåbe, som er sindssygt svær at få på. Så du gør jeg bare sådan her. Den klæder dig meget godt. Tak. Men nu er jeg bare lige lidt forvirret. Ja. For hvad skal de her horn så bruges til? Ja, prøv at høre. Jeg skal være en munk fra Nepal, og du skal selvfølgelig være en ko. Det gider jeg da ikke. Nå, men Rita, det er jo en rigtig, rigtig heldig ko. Altså? Eller heldig, eller sådan noget. Prøv lige at sætte dig ned. Så fortæller jeg lige om køerne i Nepal. Okay, det lyder også rimelig skedeligt. Nu skal du høre.
I Nepal, der ser man på køerne. Jamen i alverden har horn siddende sådan der. Rita. Okay. I Nepal, der ser man på køerne som en slags guder. Det er bare lidt, det er lidt underlægning. Det er sådan lidt stemning. Man ser altså på køerne som en slags guder. Og køerne, de går ikke bare rundt. Køerne, de går ikke bare rundt på marken. Køerne går ikke bare rundt på marken, ligesom her i Danmark. De går også rundt ind i byen. Nå, så sagde hun ikke noget. Ej, jeg skal nok være stille nu. De går også rundt ind i byen sammen med mennesker. Ja, sammen med menneskerne og munkene. Og hvis der for eksempel er en ko midt på en vej, og du kommer kørende i din bil, ikke også? Og du kommer kørende i din bil. Og du kommer køre. Og du kommer. Og du kommer. Og du kommer kørende i din. Ej, okay. Nu skal jeg langt stoppe. Det er bare langt show. Ja, jeg stopper nu. Hvis nu der er en ko midt på vejen, og du kommer kørende i din bil. Så må du slet ikke gå ud for at flytte den eller noget. For man må ikke gøre koen noget. Man må ikke engang lave den til frikadeller. What? Okay. Vi stopper lige her. Hvad? Jeg tror altså ikke, det er alle, der vil være inde i det. Men jeg er altså ikke frikadeller af kun af ko. Hvad ved du om det? Altså, du kan selv spørge Delikaj. Er du måske Delikaj? Nej. Okay, det er altså en diskussion, vi kan gemme til senere. Okay, men man må altså ikke flytte på køerne, hvis de er lidt på vejen. De skal selv have lyst til at gå. Og så holder man bare i mega lange køer bag ved dem. Men Hugo, det lyder altså mega kedeligt. Men Rita, det er altså det, du skal være, så er jeg bare en munk. Jamen kan jeg ikke også få lov til at være en munk? Nej, det kan du ikke. Hvorfor ikke? Fordi man skal da være en dreng for at kunne være en munk. Ej, men jeg vil også have en kjole på. Det er ikke en kjole, Rita, det er en kåbe. Nå. Din tåbe. Ved du hvad? Så det finder jeg da bare selv en kjole. Fordi ved du hvad? Jeg har nemlig set sådan nogle Bollywood-film. Rita, det er et børneshow. Ja, det ved jeg da godt. Men i Nepal hedder filmene altså Bollywood-film. Nå, på den måde. Og der har de sådan nogle flotte kjoler på. Og der synger de og danser om kærlighed. Om kærlighed? Yes. Det er da ikke ulækkert. Jo, og det er også fuldstændig lige meget, fordi at en munk må slet ikke have nogen kærester. Nej. Ikke engang en. Nej, man skal være fuldstændig single.dk. Men altså, det lyder max kedeligt at være en munk. Hvad laver sådan en munk så? En munk sidder sådan her hele dagen, Rita. Og mediterer. Hum. Okay, men altså, hvorfor det? Jamen, det er ligesom sådan for at slappe af. Og så for eksempel, hvis nu man har lavet noget ballade, ikke også? Ja. Og så man gerne vil have det til at gå væk, og så kan man bare meditere det væk. Okay, så det er sådan lidt ligesom at sige undskyld, eller ja, hvad? Ja, det er faktisk ret meget ligesom at sige undskyld. Rita. Okay. Rita? Ja? Rita, der er en kæmpe stor edderkop på væggen lige der. Nej, spæk, du er fast! Der kom jeg vist til at lave noget ballade. Jeg må hellere meditere. Ej! Høm. Ej, hallo! Din høm, fyr! Rita, din snørbånd er gået op! Hvad? Nej. Du har slet ikke nogen snørbånd. Jeg har slet ikke sko på. Høm. Nej, stop så. Hey, Rita. Du er blevet fuldstændig grøn i pelsen. Hvad? Af pussemænd. Ej, min... Hvorhen? Jeg lavede bare ballade. Helt ærligt, din høm-høm-fyr. Lømme. Nej. Hallo? Det er det mega kedeligt. Men jeg synes faktisk, det er meget hyggeligt. Nej, ved du hvad? Hvad? Jeg gider altså ikke at sidde og lave høm-høm hele dagen. Ja, det vil jeg. Jeg vil synge og danse. Jamen, så smutter jeg ud og høm-høm og ud. Ja, høm-høm videre derude. Tak. Glædelig jul, så. Nej.
Det er altså ikke jul. Nå, glæder I Halloween, undskyld. Nej. Hugo! Tillykke fødselsdagen! Ej! Må det være en, der har fødselsdag? Der er en, der har fødselsdag. Men Hugo, det er da ikke det! Hvad er det så? Hvad er det? Det er børn. Ja, det er tillykke da sommer. Tillykke med sommerferien! Ja, små du ud og høm høm med dig. For vi gider altså ikke høm høm med herinde. Ved I, hvad vi skal? Vi skal synge og danse! Er der nogen af jer, der har hørt min nye sang? Okay, der er nogen af jer, der har hørt det. Så er der også nogen, der ved, hvad man skal gøre, når jeg gør sådan her. Yes, man skal nemlig råbe Risa. Så nu prøver vi det igen, så vi siger... Ja, og herovre siger vi... Og hvad siger vi over i den anden side? Og hvad siger vi i midten? Og hvad siger vi alle sammen? Mega fedt, er I klar? Så kommer min nye sang lige her. Lyder det ikke bare mega sej? Okay, vi øver lige igen. Og forældre, I skal også være med. Så vi siger... Okay, det kan ikke være at sige højere. Ja, sådan. Er I klar? Den kommer nemlig her. Når jeg danser gennem gaden, er der altid nogen efter mig. De siger, at jeg skal i en snor, men det skal jeg ikke, nej. De kalder mig en bose, men jeg er ikke noget kæledyr. Så giv mig fem i poten her, så tager vi ud på eventyr. Jeg springer rundt på kanten af en skraldespand, hen over hovedet på en skraldemand. Hvem er byens bedste rev? Sådan. Og alle folk i byen glor på. Ja! Og de er dumme, hvis de tror, at gider sidde i en snor. Byens allerbedste rev. Det er sådan mega sejt. Okay, der er et vers mere. Er I klar? Det lyder sådan her. Når jeg danser gennem parken, er der altid nogen efter mig. De siger, at jeg skal i et bur, men det skal jeg ikke, nej. De kalder mig en nyssekat, men jeg er ikke noget kæledyr. Så giv mig fem i poten her, så tager vi ud på eventyr. Jeg trænger gennem hud og pøle, hvis vi vinder. Og danser på taget af en ny vasket bil. Hvem er byens bedste rev? Ja! Yeah. Og alle folk i byen glor på. Ja! Yeah. Og de er dumme, hvis de tror, at jeg har gider sidde i et bur. Byens allerbedste rev. Det er... Det er nemlig rigtigt. For det er mig. Okay, hvem er det, det er? Det er... Ja, yeah, præcis. For byens allerbedste rev. Det er... Sådan, mine damer og herrer. Mega godt gået, Gitte. Jeg sætter en kæmpe hånd. Wow. Mega sejt. Hallo, prøv lige at lytte. Tror jeg, at Hugo han sidder og hømhømmer den stadigvæk? Hømhømmelømpe. Hømhøm. Ej, helt ærligt. Hey, Rita. Ja, hømhøm, Hugo. Sikke et flot kostyme, du har fået på. Ej. Har du lige siddet og fundet på dernede bagved? Næh, jeg tænkte på, om du ikke vil have en Coca-Cola. Ej. Okay, kan det blive dårligere? Hey Rita, stemte du Enhedslisten til valget, fordi du er da vist kommunist? Ha? Okay. Okay, jeg stopper med at tyre flere jokes i hovedet på dig. Har du flere nu? Undskyld Rita, malker jeg den lidt for meget? Okay, kom med dem, kan du flere? Jeg har ikke flere. Det her, det er altså at være uforberedt, Hugo. Nå, men det er bare fordi, jeg har tænkt på noget. Ja. Yeah. Du sagde noget om det der med at være en ko. Ja, yeah, jeg har sagt mange ting om at være en ko. Men hvad var det nu, der var specielt ved at være en ko? Nå, men altså i Nepal altså. Altså i Nepal, der ser man på køerne som en slags guder. Og altså, de går bare rundt ude på gaden og sådan noget. Og så hvis de er på vejen, så må man ikke flytte dem eller noget, fordi de er heldige.
Okay, så det vil sige, at i Nepal elsker man køer. Ja, hvad er det? Wow, det er som om, vi kun bruger en computer til al vores teknik. Har du ikke sat din telefon på lydløs? Det er pinligt, Hugo. Nå, men det vil sige, at i Nepal elsker man køer. Man elsker køer. Og i Nepal bestemmer køerne. Man kan godt sige, at det ikke kun køerne, der bestemmer, men de bestemmer det på en måde lidt, faktisk. Okay, så det vil jo sige, at du elsker mig, og jeg må bestemme, hvad vi skal. Du har snydt mig. Jeg har snydt dig. Så nu bestemmer jeg, at du skal kysse mig. Jeg gider ikke kysse, det er ulækkert. Det skal du, fordi jeg er en ko, og jeg bestemmer. Okay, men så kun på kinden. Okay. Er det en aftale? Yes. Så tager jeg tilløb, og så er du bare lige der. Jeg står lige her. Så tager jeg tilløb, okay? Yes. Du venter om, din banditskin. Ej, det var altså ikke med vilje. Kan du så sige rundstyk? Rundstyk? Men gør det lige igen. Okay, men kun på kinden. Jamen, jeg står helt stille. Og du må slet ikke vende dig over. Nej, det gør jeg heller ikke. Okay, hvad hvis nu jeg ikke tager tilløb, du bare bliver stående der, okay? Okay. Vi prøver lige en gang til. Okay. Kun på kinden. Rita, du skal stoppe nu. Kun på kinden. Ja, undskyld. Sidste gang, og du gør det ikke. Jeg gør det ikke. Jeg gør det ikke. Jeg er træt af at kysse nysse nu. Nå, men så bestemmer jeg noget andet. Nej. Er du klar? Ja. Du skal kysse mine tæer! Kom. Okay, men kun på kinden. Nej, okay. Okay, du behøver ikke at kysse mine tæer, det var bare for sjov. Men jeg har så noget andet sjov, der vil bestemme. Og hvad er det så? Jeg vil nemlig bestemme, at vi skal. Nej, Hugo, du kan godt høre det her. Okay. For der er jo en grund til, at jeg har den her nederdel på. Så vi skal synge og danse en dans mere. Ikke om kærlighed. Nej. Men om at være bedste venner! Åsling kender jeg! Ja, ikke godt? Kan børnene så ikke også godt være med? Jo, de kan nemlig godt være med. Kender I bedste venner-sangen? Yeah! Mega fedt! Så skal alle mega meget op og stå, også de voksne med, for man bliver aldrig for gammel, kun for kedelig. Yes! Så! Så op og stå! Mega sejt! Start nu bare på